Så fik jeg med møje og besvær og efter en helvedes masse svineri bundet svinet sammen og sat den på et spyd. Den var svær at rulle, så det ville nok være en fordel, hvis man havde 8-9 stykker til at holde den. Og så er der bare kørt noget olivenolie og noget salt på. Og så skal jeg så se, om jeg kan løfte den ud og få den på grillen. Herude, hvor motor og det hele er sat klar. Okay. Så jeg gik den lidt skæv her. Hvad sådan? Kom nu for helvede da. Tag mig bare en sko. Det kan jeg sgu ikke. Nå, men så skal han køre her. Sådan. Så kører vi. Og strøm på. Yes. Jeg skal endda lige lidt længere ind herovre. Lad os se. Men det er taktikken de næste 4 timer.